Så nu er vi, har vi lige hørt Leonard Marcus tale, og Henrik åbner døren, og vi går ind i udstillingsrummene. Og det har været en fantastisk oplevelse, det her. Det har været helt enormt. Døren er lukket, så vi går ind i det. Okay. Så har Peter gjort det, at han har simpelthen sat sin søn Ethan til at finde bøger. Så alle bøger er repræsenteret også. Ej, det her det er faktisk også genialt. Jeg har så flot. Men jeg kommer tilbage en anden gang, fordi nu sker noget helt, som jeg har kendt for lang tid siden.